skal ikke herske tvivl om, at alle kvinder er gale. Det er bare et spørgsmål om graden. Get away from her, you bitch! Seks vanvittigt fede film. Med fem vanvittigt seje tøser. Aliens, det endelige opgør. V for Vendetta. The Long Kiss Goodnight. Out of Sight. Agent Catwalk 2. Se Nymfer med Nosser i næste uge på TV3+.